Hej allesammen, og velkommen til den her video. Jeg havde faktisk ikke tænkt mig at vlogge i dag, men så fik jeg lyst alligevel. Og så når man har lyst, så skal man bare vlogge, tænker jeg. Så der kom endnu en vlog op til jer. I dag er det torsdag, og jeg har ikke rigtig nogen planer, udover at jeg skal i Elgiganten og købe et Apple Watch. Fordi at Franne fik mig lidt overtalt. Jeg havde overvejet noget tid, fordi efter Franne havde fået sit, og hun bare har været sådan så glad for, at der snakkede så meget om det. Og hver gang vi laver en træning, så sender vi det til hinanden, så kan hun altid sende billeder af sine kalorier og sådan noget. Og jeg kan bare sende billeder, jeg har trænet, og det er også meget rart sådan at kunne tjekke, hvor mange kalorier man har brændt og så videre. Så jeg købte det i går aftes, mens vi var sammen. Faktisk også der vlogget, eller what I eat, det er min seneste video. Så skal jeg hen og hente det i dag i Elgiganten. Så det er min eneste plan, og så skal jeg hente min far et eller andet sted på et tidspunkt, fordi han skal aflevere en bil, og så skal jeg hente ham. Men det kunne være mellem 12 og 2, så jeg ved ikke lige, hvornår det bliver. Klokken den er lidt i 12. Who knows? Jeg vil bare lige lave en hurtig kaffe og tage med, og så vil jeg komme ud i Elgiganten, og så må vi se. Så håber jeg ikke, min far ringer, mens jeg er derinde. Hvis I så med i vloggen i går, eller what I eat in a day, så lavede jeg cold brew kaffe for første gang. Nu skal vi prøve at se, hvordan det smager, og det er bare med de her Emma Chamberlain, som te-brev ligner det, men med kaffe. Et af de her glas, for jeg er ikke så... Jeg er tørstig, mand. Ikke så tørstig. Tror vi, der kan være sådan her is her en dag? Eller er den for stor? Næsten. Sådan her. Det går nok. Åh nej, og så skal jeg hælde noget af det her op. Det føler jeg godt kan blive svært. Så. Der er næsten ikke plads til andet. Og jeg skal have en lille vanille creamer i. Så. Hun låget overhovedet kan være der. For fuck's sake. Det er simpelthen træls sådan noget. Men det overhovedet smager godt. Taste test. Det smager godt. Det smager... Det ved jeg ikke, det smager godt, men det smager... Man kan ikke sammenligne det med en... Altså islatte. Der var seriøst øs regnvejr, da jeg skulle ind fra bilen i går. Så jeg har alle de der drikketing herinde fra sidste vlog. Så det er vildt lækkert. Men den her Monster, den tror jeg er nødt til at smide ud, fordi nu har den stået åben herude hele natten. Og så tilføjer vi lige en iskaffe. Jeg skal seriøst have ryddet op i min bil. Men nu kommer vi afsted. Ej, jeg ser lidt skør ud. It's one of those days. Been kind of funny. Lad os køre ind mod Elgiganten og hente mit lille Apple Watch. Det var godt nok easy. Der var seriøst 0 mennesker derinde. Og så skulle jeg bare sige mit nummer, jeg havde fået sendt på sms. And here it is. Nu har jeg et Apple Watch. Cool. Jeg gider ikke lige åbne det nu. Og så alligevel. Åh nej, hvad gør jeg nu, hvis min far han først? Kører jeg så hjem? I don't know. Jeg skal lige sende en snap til Frenne. Det ser pænt ud. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal gøre nu, om jeg skal vende på min far. Kører hjem. Jeg kan da lige så godt åbne det nu. Skal jeg ikke gøre det? Det tror jeg, jeg gør. Vi åbner det nu. Lille unboxing. Så det, jeg har købt, det er bare sådan det billigste, man kan få. Fordi det eneste, jeg egentlig vil have det til, det er det der med at tælle kalorier og skridt og sådan noget. Så det er et Apple Watch serie 3. Det eneste, der er træls ved det, det er, at man ikke kan få det i guld. Det kan man kun få i sølv og i sort eller space gray, eller hvad det er. Så nu har jeg valgt det i sølv. Og så er der den der hvide sportsrem med til, og så tror jeg gerne, jeg vil købe sådan en guldrem. Jeg køber det bare ikke lige fra Apple, fordi man kan sagtens få det billigere. Apple-produkter er seriøst det bedste at åbne. Tada! Men det skal lades op først. Det synes jeg vil være lidt træls. Og nu kommer der en opkald lige ved siden af mig. Hvorfor kan jeg ikke få det her af? Han tog alt lyset i sådan en sort varevogn. Passer perfekt til trøjen i dag. Okay, lad os så se, hvordan tænder man. Yes, der er strøm på. Så grimt er det da ikke. Altså, det er ikke sådan ligefrem. Det er meget sporty. Det står på spansk. Nå, nu står det på. Nå, ja, okay. Jeg har næsten ikke lyst til at trykke på det, fordi jeg har altid fedtet fingre. På ting, jeg sidder her og gør det her. Det burde jeg nok ikke. Who cares? Det er sjovere at filme i bilen. Er det ikke rigtigt? Se, så lader det bare. Det er smart. Det er magnet. I ved det sikkert godt. Jeg føler, alle i hele verden har et Apple Watch. Se for mig. Nå, jeg skal connecte min mobil, tror jeg. Det er ikke så sjovt for jer at se det her, men nu vil jeg lige prøve at sætte det her Apple Watch op, og så venter jeg på, at min far ringer, for jeg tror ikke, jeg gider at køre hjem. Men det kan godt være, at jeg gør det, hvis nu det først er klokken 2, så det er også rimelig træls om halvanden time. Men nu sætter jeg lige det her op, og så vender jeg tilbage, når det hele fungerer. Okay, nu har jeg fået det hele til virk, tror jeg, og jeg har fået den baggrund, jeg vil have. Kan jeg se det ordentligt? Virk. Sådan der. Pæn. Men jeg kan ikke rigtig finde ud af at bruge det endnu, så det skal jeg lige sætte mig ind i. Men jeg sidder seriøst stadig uden for Elgiganten, og klokken er 1. Så nu kører jeg hjem, fordi min far han er ikke, han har ikke skrevet endnu tips. Åh, welcome to Apple Watch. Det er seriøst så smart. Gutis, kom. Se du gutis? Skør. Men det der skete, det var, at jeg kørte fra Elgiganten for at komme ned til sådan en byen her, hvor jeg bor. For at købe nogle gaver til mine værtsbrødre i USA. Og så lige da jeg var kommet ned, så ringede min far, at jeg skulle køre ud nu. Og så kørte jeg så ud til min far. Og fik jeg kørte ham tilbage. Han skulle ligesom aflevere en bil, og derfor han havde brug for et lift. Og så kørte jeg ham tilbage til sit værksted. Så det var bare lige en update til det, der er sket indtil nu. Var jeg nødt til lige at tænke, at jeg skulle tisse så meget. Og så tænkte jeg også, at jeg skal have noget frokost, inden jeg tager ned til byen. Fordi så tager jeg derned og køber nogle gaver til mine værtsbrødre. Som sagt, jeg har 3 værtsbrødre i USA. Og den ene er lige blevet færdig med high school i år.
Den anden er lige blevet færdig med college. Og så den yngste, det er bare min yndlings lille baby. Jeg ved ikke, om jeg husker, at jeg var på udveksling i USA. Det er seriøst 4 år siden, jeg kom hjem. Men jeg er nødt til at købe noget til ham, og jeg kan ikke bare sende noget til de 2 ældste. Så jeg sender også lige noget til Kyle. Og så er jeg stadig ved at prøve at finde ud af min Apple Watch. Og det er så irriterende, fordi nu har Maja og Franne delt workout ting. Og hun har trænet i dag. Så hun, Frannes, jeg tænker godt, jeg må vise det, fordi det er positivt. Der. Hun har gennemført 86% af hendes mål, og hendes mål er højere end mit. Jeg har gennemført 8%. Det er jo for galt. Men det er fordi, vi træner som 2 til 3 gange om ugen, og jeg trænede i går, og jeg havde ikke tænkt, at jeg skulle træne i dag. Og det tror jeg slet ikke, at gøre. Det kan være, at jeg går en tur om, fordi min mor kommer alligevel først hjem i aften, og Bumle, han skal også gå med. Så det kan være, at jeg skal gå med ham i dag, så jeg kan få lidt skridt ind i det mindste, og få lidt brændt lidt kalorier. Og der kommer en ny video op om 19 minutter om i What I Eat in a Day, hvor jeg også laver drikketest med Frenne. Så hvis I kan se den, så kan I se den, når den her video er færdig. Så er der så tøj til vask, og jeg har lige noget at vise jer, fordi jeg kom til at shoppe på Shein. Men jeg tænker, at jeg skal lave endnu et haul i den her video, for jeg har lavet alt for mange hauls, og der er ikke engang så meget. Men jeg har shoppet til min niece once again ind på Shein, fordi at det var så cute. Jeg er nødt til at vise jer det. Så et mini Shein haul kan I godt få. Auntie is my favorite. Prøv at tænke, der kan være et menneske i den her. Det er jo vildt. Auntie is my favorite, she bought this for me. Det er for cute, præcis, så skal jeg have et billede med min lille cute, tykke niece. Og så har jeg købt et sæt, det her har jeg købt til, det skulle passe sådan 9-12 måneder eller sådan noget. Så kan hun have det på til sommer næste år. Ej, det er blødt. Okay, så det er et sæt med et par shorts. De ser små ud. Ej, jeg ved ikke, hvor store et år jeg er. En lille off-shoulder trøje. Så meget min stil, den her trøje. Er den ikke for cute til de her shorts? Og så er der sådan et lille pandebånd med. Nå, det binder man rundt om hovedet, og så kan man binde en lille... Prøv at se. Så binder man det her rundt om hovedet med sådan en lille sløjfe. Det er så cute. Auntie's my favorite, that's me. Jeg bliver sådan en cool moster. Nå, det var bare lige mit lille haul til min lille niece. Jeg følte mig, at jeg får et barn. Klokken er 4:15, og jeg tænkte lige, at jeg ville ind og købe nogle nye remme til mit ur, fordi faktisk, jeg kan meget godt lide det med hvid, og jeg synes ikke, man kan mærke til det sølv. Jeg gad godt have haft det i guld, men det kan man ikke få i den her model. Nu går jeg ind, og så finder jeg nogle gule remme, fordi jeg tror ikke, det gør noget, selvom det er sølv, fordi man tænker nærmest ikke over det. Og i stedet for at købe sådan ægte Apple-remme, fordi de er alt for dyre, så har jeg set, man kan både købe dem på Wish og Shein og sådan noget selvfølgelig, men leveringstiden er ret lang. Og jeg tænker også, Kvali er måske lidt bedre end på Evermart, eller jeg ved ikke, om I kender, men Evermart, de har altid alle mulige billige ting. Det er også der, jeg har købt tripod, så jeg har købt en fjernbetjening til min kamera og alt sådan noget. Lad os se, jeg vender jer herom, så kan I se med mig. Kan I se? Og så sad jeg lige og så Coffee Talk med Emma Chamberlain og Hailey Bieber. Hyggeligt. Så jeg vil egentlig bare gerne have... Se, det her det er overhovedet ikke mig. Jeg vil gerne have bare sådan en guldrem, I ved. Ligesom, så det ligner mere et rigtigt ur, i stedet for et sportsur. Men har de ikke det, jeg vil have? Gud, så har de ikke engang det, jeg vil have. Jeg tror lige, jeg skulle have lavet min research lidt bedre, end jeg begyndte at snakke. Jeg kigger lidt videre. Og så skal jeg nok fortælle jer, hvis jeg finder noget. Okay, så de havde faktisk også sådan nogle her inde på Evermart. Det var bare mig, der kiggede forkert. Så en guld, den er sådan meget guld. Og så det her sådan grå beige-agtigt i silikone. Og så det her sådan, hvad hedder det? Champagne-sølv hed det. Inden fra Deluxe, eller Luxe-case hedder det. Så har jeg lidt at vælge imellem, så passer det til det hele. Så kan man altid have det på, fordi jeg føler, hvis jeg kun har det her hvide, så føler jeg ikke, at jeg vil komme til at bruge det lige så meget, som hvis jeg sådan kan matche det med alle mulige outfits. Hvis I forstår, hvad jeg mener. Det er ellers smukt. Change of plans alligevel. Jeg tager ned og køber gaver til mine værtsbrødre, fordi at, det kan lige så godt få overstået. Fordi når jeg så skal ned til byen i morgen, så kan jeg bare sende pakken der, så skal jeg ikke først til at hente det og så ned og sende det osv. Også fordi de er allerede gået ud, så jeg er allerede for sent ude med gaver, inden det når frem til USA og sådan noget. Så det tager rimelig lang tid. Så nu kører vi ned, fordi butikkerne de lukker seriøst om 3 kvarter. Og jeg er ikke engang sikker på, hvad jeg skal. Jeg tror, jeg køber en parfume til drengene. Ikke den samme, jeg tror ikke, de er interesseret i at dufte ens. En til hver, og så ved jeg ikke, hvad jeg skal købe til min yngste værtslillebror. Jeg overvejer lidt en sådan sportstrøje, fordi han elsker sport, som sådan en dansk et eller andet sports. Og jeg er også sindssygt god til sport. I don't know. Vi må se. Plus, jeg ved ikke, om de har nogle butikker, hvor man køber sportstøj, så jeg ved ikke rigtigt. Og så fordi han er lige pludselig 14, og sidst, altså da jeg boede der, der var det eneste, jeg gik op i, det var Lego og sådan noget. Og så selvfølgelig sport, men Lego var hans ting, og det tror jeg ikke lige, det er længere. Lad os køre i hvert fald. Baby, do you wanna be mine? Jeg har det svært, at jeg kommer til at sætte mit kamera højere op på min forrude, end jeg plejer, så jeg tror, at alle kan se, at jeg sidder og filmer mig selv. Især den, der holder lige bag mig lige nu. Det er så ikke glad. I don't think of you no more. Don't love you. Yeah, you want me.
Why you want me when you got a girl? Did you put me home? Did you ever hurt? Hey, can we get some cowbell? You like the creases on my white Air Force. Need to force it. I would just fly away with you. Siger jeg ikke parkere ved siden af en med, der holder i bilen. Det vil være det mest akavet nogensinde. Yes. Det gider ikke for langt frem. Holder jeg fint her. Og så stopper jeg lige kameraet nu, inden der kommer en der. Jeg tror, der holder lige ved siden af mig. Så er jeg tilbage. Og så mens jeg stod inde i butikken, inde i boghandleren, for jeg ville ind og købe mig gavepapir og nogle kort og sådan noget, så kom jeg til at tænke på, at min yngste lillebror lige er gået ud af middle school for at komme i high school. Og jeg er så i tvivl, og jeg ved ikke, hvordan jeg skal finde ud af det, for jeg kan ikke huske, hvilken klasse han gik i, da jeg var der. Og jeg kan jo ikke spørge dem. Ej, jeg ved det ikke. Det kan være, at skolen har postet noget på deres Facebook-side. Fordi så har jeg jo en grund til at sende noget til ham. Og fordi hvis jeg skriver tillykke med de andres eksamener, eller hvad man siger, så... Og jeg kan jo ikke bare glemme, at det her er det søsters coverbillede. Lad mig lige se, om han sidder blandt dem. Lille Kyle. Det gør han. Oh my god, han er så ikke lille længere. Okay, jeg skal lige finde ud af det, fordi så skal jeg jo... Ej, de lukker mig kvitter. Så skal jeg jo nok købe noget mere. Eller skal jeg bare gøre det i morgen? Også fordi jeg har ikke fået købt en ting til ham. Jeg ved ikke, hvad jeg skal købe, fordi der er så nærmest ingen butikker hernede. Og jeg tænker ikke, han også vil have en parfume. Det tror jeg ikke lige er ham endnu. Okay, jeg prøver lige at finde ud af noget. Nej, inden det. For jeg køber det bare i morgen. Nu står jeg væk, så kan jeg lige vise, hvad jeg købte i dag. Og så finder jeg ud af til i morgen, om Kyle han skal i high school. Det er for sindssygt, hvis han skal det. Jeg købte en kæmpe konvolut til at sende tingene i. Så har jeg købt noget gavepapir, og der valgte jeg bare sådan noget her. I ved, helt simpelt gavepapir. Det ligner sådan pakkepapir. Ryan, som der går ud... Jeg håber ikke, at de ser ikke, hvad de gør. Det kunne være virkelig ikke. Ryan, som der går ud af college, han er gået ud... Ja. Han er allerede færdig med college, det er sindssygt. Det er fordi, det er så i 2 år i college. Jeg var også i chok. Hans skoles farver, de er blå og gule, så jeg har taget det her blå og guld, så det er lidt mere ekstra. Og fordi det er blåt, så har jeg købt en blå studenterhue, selvom de ikke har de her huer jo, men var det ikke sjovt? Min mellemsværds lillebror, han går ud af Kickapoo High School, som var den skole, jeg gik på, så der kender jeg udmærket godt farverne. Rød, sort og hvid, så jeg har købt rød, og så sådan noget sort med glimmer i. Og så har jeg selvfølgelig købt, you guessed it, en rød studenterhue. Er den ikke rød? Jo, en rød studenterhue. Var det ikke klogt, tænkt? En masse af sådan nogle her, som jeg fylder hele brevet med. Sådan nogle her, som jeg fylder brevet op med indeni, så når de åbner, så er der bare Danmark. Og af gaver at se, nu håber jeg virkelig ikke, de ser mine videoer. Men hvorfor skulle de se mine videoer? Jeg tror lige, de har set én video. Af gaver, der har jeg købt 2 parfumer. Jeg har købt sådan en klinik til min ældste værtsbror, og så har jeg købt en Hollister til min mellemste. Det føler jeg sådan lidt mere ungdomlig, at det her er lidt mere voksen. Det er så sindssygt godt. Og så skal jeg bare lige finde ud af, hvad jeg skal købe til min yngste værts lillebror. Det er sindssygt. Jeg tror, han skal i high school. Det kan jeg ikke fat. Gud, nu dør med kamera. Har jeg vlogget så meget i dag? Jeg kører hjem, og så finder ud af det der. Og så skal jeg lade min kamera trist. Jeg er kommet hjem og har fået pakket gaverne ind til Brian og Lucas, som er de 2 ældste. Og så har jeg fundet ud af, at Kyle han er gået ud af middle school og skal tage high school. Fordi jeg var inde, jeg måtte hente deres app, fordi jeg kunne ikke komme ind på hjemmesiden, skolens hjemmeside. Så jeg måtte hente skolens app. Og så fandt jeg under deres nyheder for sådan en uge siden eller sådan noget, at der var direkte link til en livestream fra middle school graduation. Og der så jeg så Kyle, så han skal tage high school. Så der skal jeg have købt et eller andet i morgen, så jeg kan få det sendt. Men her er gaven til Lucas med skolens farver. Gaven til Ryan med hans college farver. Og så har jeg sat sindssygt mange danske flag på konvolutten. Klokken den er blevet lidt i 7, og min mor er kommet hjem nu, fordi hun er til på arbejde. Og min far er lige sat til at spise, men jeg synes ikke sulten endnu, så jeg tænker lige at gå en tur, og så jeg kan få lidt ind på min aktivitetsting, for jeg kan jo følge med. Så jeg tænker lige at gå en tur, der er vildt godt vejr, og så høre lydbog, fordi jeg hører den bedste lydbog for tiden efter, og jeg er næsten færdig med den første bog nu. Og så vender jeg gider ikke lige have kamera med, og så vender jeg tilbage, når jeg kommer hjem. Klokken er faktisk blevet 9:10. Jeg har været hjemme sådan klokken 8 eller sådan noget. Jeg gik 5 km. Med bumle, så hyggeligt, bare sådan en time ud at gå, og der er sindssygt godt vejr. Altså, jeg er svedt, og jeg havde bare den her, og så sådan en hoodie på over på se. Nu har jeg lige fået varmet noget mad op. Vi skal bare have nogle rester fra i går, som er det her. Jeg fik det jo så ikke i går, så det er første gang, jeg får det, så det er lækkert. Og så skal jeg lige hurtigt ringe til Line nu, fordi jeg skal hjælpe hende med noget fakturer og sådan noget. Så det vil jeg lige gøre nu, mens jeg spiser. Og så ses vi bare bagefter. Så er klokken blevet 10:00 faktisk, 22:00. Jeg fik snakket med Line og fik hjulpet hende med det der, vi snakkede faktisk lige en time eller sådan noget. Og jeg er kommet op på mine 500 kalorier og næsten 10.000 skridt, så næsten alt er fuldendt. Og jeg har bare sådan fået lige nattøj på. Jeg har bestilt fra Shein, og det eneste der var, det var at de havde det kun tilbage, eller de havde kun den her model, så vidt jeg kunne se i sådan de der curvy et eller andet. Så der, det vil sige, at mindste størrelse er extra large, og det er bare lige lidt for stort til mig, selvom at der er størrelse ret små. Men altså, det passer jo fint.
meget oversized, men er det cute? Very cute. Men nu er jeg faktisk bare afslutte den her vlog. Hvis I har set med her til, så gå ned og skriv Apple Watch, for det føler jeg hele vloggen er handlet om næsten. Og så håber jeg rigtig meget på den video, og jeg har det rigtig godt. Og så ses vi bare i min næste video. Hej.